DR nu præsenterer Svømpocalypse 2014. Nyd det. Det bliver godt. What? Hey drenge! Hvad? Skal vi ikke gå på svømmerjagt? Jo! Så kom! Hey drenge! Prøv at se hvad jeg har fundet! Hvad er mod det? Det er et hår! Det ser godt nok klamt ud. Ja, det er fordi det var en svømmer! Det er jo fordi det er fuld af klor. Oh fuck mander. Hey drenge, prøv at se der! Det er jo alkohol! Så er jeg i hvert fald ikke svømmer her. Lad os gå videre! Okay. De så mig ikke! Så fik jeg dig din bande. Lad mig være! Hvor var det godt, Radway? De skulle bare vide! Vi skal nok få den svømmer. Men vi må hellere passe på! Se, jeg går lige under stigen! Hvad gør jeg? Jeg dør! Nej! Nu er han helt alene. Nu skal jeg nok få fingrene i ham. Er den i kassen? Jon Litau Entertainment und Sportwasser!